Mandlige danske bordtennisspillere er snart fremme ved slutspillet om DM for hold. Sidste års mestre fra Esbjerg er i år langt fra sikre på en plads i slutspillet. En af årsagerne er et trafikuheld. Morten Sonnichsen var et af de vigtigste elementer for det mandskab, der skaffede det danske holdmesterskab 1989 til Esbjerg. Men denne sæson har ikke været heldig for Sonnichsen. For godt 2 måneder siden var han fører af en bil, der kørte galt på vej fra en træningssamling. Sonnichsen brækkede et håndled og en finger, og en anden Esbjerg-spiller, Rud Jensen, fik en alvorlig hjernerystelse. I de forløbende 2 måneder har Morten Sonnichsen spillet med gips på armen, som her i en kamp mod Hørning. Uheldet har været dyrt for de danske mestre. Der er den virkning, at vi er ved at ryge ud af slutspillet nu her. Under normale omstændigheder ved jeg ikke, om vi var sikre nu, men altså, der har vi haft større mulighed for at komme sikre som plads. Dagens modstander Virum er en af Esbjergs nærmeste konkurrenter i kampen om slutspilspladserne. Et af Virums stærkeste kort er stadig 32 år efter hans første danske mesterskab, Freddy Hansen. Nu 48 år gammel, længst væk fra kameraet, men stærk nok til at føre mod Morten Sonnichsen, der server bagud 20-21. Freddy Hansens defensive spil er ikke ligefrem livretten for Morten Sonnichsen. Freddy Hansen vinder både sættet og senere kampen mod en Morten Sonnichsen, der endnu er mærket af trafikulykken. Jeg fik gipsen af i torsdags på min højre hånd, og det har betydet, at jeg har haft gips på 2 måneder og ikke kunne spille normalt. Jeg har selvfølgelig holdt den lidt i gang, men det er først nu, jeg skal begynde at for det første genoptræne min højre arm og så få rytme i kroppen igen. Så er stillingen 3-2 til Virum, og Esbjerg kan komme lige med ved at vinde denne dobbelt, hvor stillingen, som skiltet fortalte, er 20-20 i tredje og afgørende set. Esbjerg-folkene Flemming Sund og Rode Jensen er længst væk fra kameraet. Her kommer de bagud 20-21 mod John Sabalic og Kim Høsberg, der har matchbold. Virum foran 4-2 i holdkampen. Den føring er udbygget til 5-2. Og så kan Freddy Hansen længst væk afgøre det for Virum ved at besejre Flemming Sund. Det er godt på vej til. Mangler kun et enkelt point. Det får han også. Virum vinder kampen og går forbi Esbjerg i kampen om slutspilspladserne. Har I i Esbjerg noget særligt forhold til heldet? Og vi tror altid, at bøtten den vender jo. Man kan også sige, at det er en stor bøt, vi skal vende her i øjeblikket, men jeg tror, vi skal have held her på vores side næste gang. Hvordan ser du jeres muligheder for at komme med i slutspillet i år? Ja, nu skal vi jo så være heldige nu jo, og håbe på, at bøtten vender, og så vinde over Sisu, som jo ligger nummer 1. Og det bliver ikke let? Det bliver ikke let, nej. Og lad os se på resultaterne i mængden.